Ja. Så er vi bare op igen. For nu at vise den 17 loopet. Det er her, man kommer rundt på begge ruter. Efter at have kørt den monster hårde opkørsel. Så kommer rundt her. Og så kører U15 ned til højre. Den vej. Og U17 kører heroppe af. Og det betyder, at de begge XC-løb, både det med den tekniske prøve, og det uden, så er det sådan så, at alle kører tre runder, tre omgange. I stafetten, der kører man kun én omgang hver. Man kan sige, at ikke noget teknisk opkørsel her, men går opad vel en 5-8%, vil jeg tro. 7 står der på GPS'en. Her der er der i mindste lidt skygge. Og så er der så to muligheder. Enten den stejle eller den svage. Jeg tror det er den svage. Men vi ved det ikke. Så kommer man herop, og så kører man ned af her, og den er lidt stenet. Hold til venstre. Tilbage, hvor U15-ruten kommer op her. Den kommer op her.
Det er muligt, at man lige skal have det lille loop indenom der, det ved vi faktisk ikke. Men i hvert fald kan man sige, at U17-loopet det er op der og ned her. Og så mødes man med ruten her, og så er det det samme på resten af ruten.